Jeg hedder Marie, og jeg går her i 10. Vest. Jeg hedder Christoffer, og jeg går også i 10. Vest. Vi har været i Budapest for 14 dage siden på sådan en studietur, eller lejretur, med skolen. Yes. Vi skulle mødes i Odense, og så skulle vi med en bus til Kastrup Lufthavn. Og så skulle vi så flyve fra Kastrup til Budapest. Og da vi kom til Budapest, så skulle vi med en masse metroer. Ja. Og busser. Ja, altså det tog meget lang tid, og det var sådan lidt trættende. Men det var meget hyggeligt. Sådan. Og vi boede på et hotel, hvor vi var cirka 3 på hvert værelse. Og så skulle vi selv sådan styre, når vi skulle ned og spise, og sådan, inden vi skulle ud og opleve nogle ting sammen og sådan noget. Vi var for eksempel i deres parlament, hvor vi fik en rundvisning. Ja. Og så var vi ude og sejle i Donau. Så var vi inde og se sådan et springvand, hvor det sådan var musikken, der fik vandet til sådan at komme op. Så var vi også ude på en ø, hvor springvandet var, som der lå ude midt i Donau. Og så kunne man lege sådan nogle cykler, sådan, hvor man kunne sidde alle i, og så kunne man sådan cykle rundt på øen og se springvandet. Ja, så var vi ude og se sådan et marked. Ja. Med sådan en masse souvenirs og sådan ungarsk mad og sådan noget. Sådan deres kulturagtigt. Vi, de fleste af dagen der, når vi havde spist morgenmad på hotellet, så tog vi ud og så tingene. Og der tog vi en sporvogn. Og så når vi havde set de forskellige ting, så fik vi nogle timer, som vi bare kunne sådan gå rundt i byen og gøre, hvad vi helt ville. Ja, så vi var meget på egen hånd og sådan skulle selv finde ud med sporvogn og sådan noget. Aftensmad og middagsmad, der skulle vi selv finde på noget, vi ville spise sådan i byen. Ja, så det var også forskelligt, om man fandt ud af at spise sammen, eller om man bare spiste få stykker sammen. Der var et stort indkøbscenter, som der hed Vestend, mener jeg. Hvor man kunne shoppe, så der var sådan 3 etager, hvor det nederste etage, det var mad, og de 2 andre, det var sådan som Nike og andre sådan shoppingbutikker. Ja, der var vi stort set inde hver gang, de fleste, tror jeg. Ja, sådan. Man kunne godt se sådan med bydelerne, sådan hvor der var rigt og hvor der var fattigt. Ja. Jeg var lidt overrasket over, at det sådan var sådan, så hvad kalder man det? Ja, lidt fattigt måske, og sådan lidt, det så meget anderledes ud i hvert fald. Det fedeste vil nok være fritiden, og at vi sådan fik sådan et stærkere sammenhold, sådan med hele klassen. Jeg synes, det var fedt nok, at vi ikke sådan skulle gå i mega lang tid rundt og se forskellige ting i lang tid. Så det var fint nok, at vi fik så meget fritid på den måde. Og vi lærte jo, altså sådan, vi var jo sammen på en lidt anden måde, fordi vi skulle selv finde ud af sådan med sporvogn og komme frem og tilbage i et helt nyt land. Så man var sådan lidt på egen hånd. Det synes jeg var fedt, at vi havde så meget fritid. Da vi sådan startede med skolen, der var, snakkede vi ikke så meget sammen, men så da vi med Budapest der begyndte sådan, der jo snakket rigtig meget med hinanden, og vi er også bare sådan meget mere sammen. Ja, det er også det, jeg synes.